Her er Asserbohus hovedbygning. I 1979 der blev den stueetagen, som er her forrest, den blev anvendt som spisesal. Ovenpå var der lærerværelse, og der var elever, der boede i nogle af værelserne ovenpå også, samt administration. Så man går bag ved hovedbygningen, så var der den, jeg tror, der blev kaldt mellembyggningen, hvor der også boede elever. Og i baggrunden er nogle flade barakker, som blev brugt til undervisning. Og her til venstre for, der var nogle bygninger, som garage af en slags, som blev brugt til opbevaring af nogle solfanger til kogning af madvarer, som blev eksporteret til Zimbabwe. Her er en bygning, som var en del af Asserbohus også. Den blev brugt af lærerne til værelser. Og her er en lav barak, hvor jeg selv boede. Og her de sidste bygninger, som også blev brugt til beboelse. Der var et swimmingpool, badeanlæg. Det var meget faldefærdigt i 1979, så det er åbenbart blevet revet ned i mellemtiden. Det lå her og var meget stort med omklædningsrum og alt muligt. Det var en meget stor bygning, men meget faldefærdig i 1979.